lave en analyse af en instruerende tekst. Og der har vi valgt pandekager. Og mål, der har vi antal personer. Og så har vi materialer, hvor vi skal bruge æg, eller hvedemel, æg, salt, sukker, sødmælk og olie. Og så lidt smør. Og så har vi så trinvis, hvordan vi tilsætter piskefløde eller piskæg sammen med mel, salt og sukker. Tilsæt mælk lidt ad gangen og pisk til der ikke er flere, der står klumper her. Ja, nu har vi jo været strukturen igennem, hvor vi har haft målet fremme, og hvor vi har haft materialerne fremme, og hvor at vi har snakket om de enkelte trin, hvordan man laver de her pandekager. Nu skal vi jo, som vi havde før, snakket om de sproglige træk. Er der nogen af jer, der kan se, kan I huske det, vi snakker om det med bydeform? Kan I huske, vi snakker om det? Ja. Måske, ja. Er der nogen af jer, der kan se nogle steder, hvor der står noget med bydeform? Jeps. Der står pisk æggene sammen. Det gør det allerførst her. Pisk æggene sammen med mel, salt og sukker. Det er i hvert fald nemlig en af de sproglige træk ved en instruerende tekst. Det er, at det er bydeform. Er nogen af jer, kan I huske nogle af de andre træk? Nu ved jeg godt, at I ikke har jeres noter på jer, og det har jeg jo. Hvis nu jeg siger noget med tidsadverbialer. Ja. Så står der i et lille stykke tid. Ja, det gør der. Og der står også steg nu pandekagerne i fedtstoffet. Nu, ja. Ja, lige præcis. Yes. Så har vi gjort noget. Og nu skal vi til noget andet. Ja, der er faktisk ikke særlig mange tidsadverbialer i det her. Så skal vi også lige have tips og advarsler eller gode råd. Er der nogle steder, hvor I kan se det? Ja. Det står der nederst på teksten. Hvad står der der? Der står... Hvis dejen er tyk, bliver pandekagerne også tykke. Ja. Så her fortæller de lige, hvis du vil have dem lidt tyndere, så put lidt mere mælk i. Ja. Det er et rigtig godt tip. Der er faktisk også en lille advarsel gemt et sted. Det ved jeg ikke om I har set. Der er også en opfordring. Ja, det kan du også kalde det. Nu kan Der jeg står spis. ja. Jeg tænkte advarslen her. Hvis de bliver sorte, skal du skynde dig at skrue ned eller flytte den væk. Ja. Ja. Det er jo også rigtig fint, at der er sådan en lille en, hvis man er i tvivl om, hvad man skal gøre, hvis pandekagerne bliver sorte. Ja. Som er retarderet. Ja. Ej, det skal vi altså ikke. Sådan må vi ikke Kan man snakke ikke om. bare skrue op for den? Nå, men nu skal vi til at lave vores egen, sammen med mig og de andre lærere. Nå, nu skal vi prøve at lave vores egen instruerende tekst. Ja, og vi skal nemlig lave en opskrift. Og man kunne sige, i det her tilfælde, så vælger jeg, at vi skal lave en mål, der hedder, at vi vil gerne lave nogle boller. Så vores mål er, at vi skal lave nogle boller. Hvor mange boller vil vi lave? Nemlig. Vi er jo 24 i klassen, så kan vi få en hver. Ja, nemlig lige præcis. Så hvis nu vi siger, at opskriften hedder simpelthen bare boller, det er vores mål, og 24 stykker kan vi skrive. Godt. Er der nogen, der kan fortælle mig, hvad det så er, vi skal lave nu? Hvis vi nu kigger over på vores opskrift herovre, hvad er det så, der sker? Nanne? Nu har vi haft det der mål, så er det noget med noget materiale. Vi skal nemlig bruge nogle materialer. Hvad for nogle materialer kunne vi forestille os, vi skulle bruge i sådan en opskrift her? Per? Mel. Mel. Og hvor meget mel skal man cirka bruge til 24 boller? 1200 gram. 1200 gram cirka. Wow. 1200 gram mel. Yes. Og så skal der noget mere i sådan nogle boller. Nanne? Gær. Gær. Men jeg har hørt, at man ikke skal bruge så meget, fordi det er ikke så godt. Så siger vi rundt regnet 25 gram. Ja. Ja. Så skal der noget mere i sådan nogle boller. Sukker eller salt. Ja,
godt sige, vi skal i hvert fald også have noget vand i, ikke? Jo. Jo, Ja. det bliver lidt tørt. Det bliver lidt tørt, ja. Og der skal vi bruge rundt 30-5 deciliter. Ja. Og så var det nemlig noget salt og noget sukker, der giver lidt smag. Siger vi 1 teskefuld salt og 1 spiseskefuld sukker. Mm. Og I skriver selvfølgelig med dernede på rækkerne. Det gør vi. Ja. Godt. Så har vi simpelthen vores mål. Vi har materialerne. Men hvad er det så, vi mangler nu, Nana? De enkelte trin. Nemlig, det kan man også godt kalde for fremgangsmåden. Nå ja. Ja. Og nu er vores tavleplads ikke så stor, så jeg visker lige det her ud. Er du ikke færdig? Er du ikke færdig? Men jeg kigger bare på Per. Okay, det er i orden. Hvad kunne vi skrive her? Nana? Vi skal have gæren opløst. Ja, det skal vi. Det er noget af det første. Men nu skal vi jo huske noget bestemt. Og det er, når vi skriver en bestemt opskrift her, så skal vi bruge noget fagsprog. Ja. Vi kunne bruge det, vi i vores lille verden her kalder Køkkenfagsprog. nemlig. Så hvordan siger vi det med de rigtige ord, det her? Opløs gæren i vandet. Ja, det lyder som noget, der godt kunne stå i en opskrift i hvert fald, ikke? Siger opløs gæren i vandet. Skal jeg skrive det altid ned? Ja, det ved jeg sgu. Det er det første i hvert fald. Og så kan man så se, at så arbejder vi os videre ned igennem vores fremgangsmåde. Altså fortæller slavisk i køkkenfagsprog, hvad er det, der skal ske i denne her opskrift. Tak for det.